Victor, du skal nok ikke stå der på det. Det er du rent, Erik. Det er du rent. Erik, hvad skal du? Eller der kørte en bil, mand. Ja, men det er du rent for helvede. Nej, mand. Jo, Victor, lad være at flugte. Det er du rent. Den springer jo ikke, mand. Jo, den gør. Prøv at lægge den på, og så ser vi, hvad der sker. Toppen af os, den der. Kom nu, Erik. Og så deodoranten på. Det var det sidste, du slugte din deodorant. Hen på det der, hen på det der. Vent dig. Er det der seks lukke? På. Skal du ikke kæft på? Der ligger den og brænder, min lille ven. Der er meget i. Jeg tror ikke, du skal gå nærmere og kigge. Så er cirka 30 sekunder kan den dreje, fordi det tager længere. Det tager rimelig lang tid at komme til det. Tænker der på sin Lidt længere ind i, Erik. Bang! Der ligger den på os. Det er sygt, det der. Det var det, det siger det.